Jeg kommer fra Departementet for Uddannelse, Kultur, Idræt og Kirke. Jeg er jurist og har været det, jeg ved ikke, næsten 20 år på området. Jeg var koncipist på hovedloven, folkeskoleloven. Det er den, der skriver. Det er jo selvfølgelig parlamentet, der laver lovgivningen, så er der en, der skriver. Og det er, jeg tror, det er latin, concipere, at skrive. Så ja, det er mig, der har skrevet Inatsisartut-lov nummer 15 af 3. december 2012. Sidenhen er der kommet 2 lovændringer. Den ene, det var i 2017, og så den seneste, det var på efterårssamlingen sidste år. Det var Inatsisartut-lov, jeg tror det var nummer 9 af 19. november 2021. Den, der kom i 17, den lagde op til, det forslag, der blev forelagt i Inatsisartut, den indeholdt også nogle forslag, nogle bestemmelser om, at man skulle rette på nogle af fagene. Blandt andet skulle historie udskilles til et selvstændigt fag. Lokale valg skulle have en fast regulering. Men det kom så ikke med i det endelige forslag, eller den endelige vedtagende lov. Så det endte med, at den lovændring, der kom i 17, den kom primært til at omhandle en bestemmelse om, at man kunne tage, altså en elev kunne tage et skoleår om, og så blev der indsat en bestemmelse om, at naalakkersuisut kunne udstede en bekendtgørelse om elevhjem. Så den bekendtgørelse lavede departementet sidenhen sammen med i et tæt samarbejde med kommunerne. Og så var der en eller anden bestemmelse om, at opsamling af viden blev også ændret. De her faglige ændringer, de kom så på sidste år. Og det er den lov her, som Inatsisartut vedtog sidste efterår. Det er faktisk den seneste lovændring, der har været. Og det var blandt andet en bemyndigelse til at fastsætte regler om reduktion af det maksimale antal elever i en klasse, hvis afgørende hensyn til elevernes læring og trivsel taler herfor. Det er en bemyndigelse, og hvad betyder det? Det betyder, at der faktisk ikke er nogen regler lige nu om at reducere elevtallet. Bemyndigelse, det vil sige, at Inatsisartut giver naalakkersuisut lov til at fastsætte, lave sådan en minilov, det hedder en bekendtgørelse, ikke? Man kalder det også en administrativ forskrift. Hvorfor? Det er fordi, at det er administrationen, der fastsætter. Det er ikke Inatsisartut, det er ikke parlamentet. Men det er en kan-bestemmelse, og der er lagt op til, at sådan en bekendtgørelse vil kun skulle udarbejdes, når der er sådan nogle tvingende behov derfor, og det vil typisk være, hvis kommunerne påpeger det her behov, eller andre behov, gør opmærksom på det. En anden ændring, det var så den her med historie skulle udskilles som et selvstændigt fag, så den blev så endelig vedtaget. Den, der blev oprindeligt foreslået i 17, den kom så på i 21. Nu står der så i loven, at historie skal udskilles som et selvstændigt fag, og hvad betyder det? Jamen det har en masse konsekvensvirkninger i forhold til trinformål, fagformål og læringsmål. Der var så lige den pointe, at den her lov, den trådte så i kraft 1. januar i år, men spørgsmålet her om de faglige ændringer af historie, den træder faktisk først i kraft 1. august 23. Og hvorfor det? Det er fordi, at så havde man tid til at udarbejde de nødvendige konsekvensrettelser i læringsmaterialet. Og i den forbindelse så har vores uddannelsesstyrelse været i gang med at udarbejde en ny bekendtgørelse om det her undervisningsmateriale. Så kom der også en anden faglig ændring, som Inatsisartut også vedtog, og det var regulering af fagområdet lokale valg. Det blev så ændret til det praktisk-musiske område, og så indsatte man altså fra central hold de her fag. Det var også en af de bestemmelser, som oprindeligt blev foreslået i 17, men som først kom på
sidste efterår. Der gælder det samme her som for historie, det er, at den her bestemmelse, den træder først i kraft 1. august 23 næste år. Og det er også igen så har man tid til at udarbejde det nødvendige materiale. Der kom også, Inatsisartut ønskede også, at der skulle være en præcisering af teknologiforståelse, digital dannelse og digital færden som en del af IT. Og det betyder så også, at det skal ind i undervisningsmaterialet. Så kom der en bestemmelse om, at man blev forpligtet til at etablere på hver skole en social kontaktordning. Altså det er sådan et tilbud til eleverne, som ikke nødvendigvis har noget med skolearbejdet og undervisning at gøre. Den galt allerede for 1. januar i år. Så kom der endnu en bestemmelse, og det var en bestemmelse om en skolelederuddannelse som forudsætning for ansættelse som skoleleder. Så i dag er det sådan, altså det primære kvalifikationskrav for at blive skoleleder, det er, at man har en folkeskolelæreruddannelse. Men Inatsisartut, de ønskede, at der også skulle indsættes et yderligere krav, det var, at man har en eller anden form for skole, altså lederuddannelse står der, ikke? Den gælder så først fra 1. januar 23. Den gælder så ikke for allerede ansætte skoleledere. Og hvorfor ikke? Jamen det er jo noget at gøre med, at det er noget med hensynet til det, man kalder bestående rettigheder. Når det offentlige, når selvstyret for eksempel, parlamentet, de går ind og fastsætter nye regler, så må de ikke fjerne noget, som nogen allerede har fået. Fordi så kan det afføde krav om erstatning. Det er ligesom, nogen kender fra Danmark, den her med Mink-sagen, ikke? Altså, når man har en ret, og man har en ansættelse, så kan man ikke bagefter komme og sige, du kan ikke være ansat her, fordi at du ikke har en lederuddannelse, når man i sin tid blev ansat på nogle andre forudsætninger. Så den gælder altså kun fremadrettet. Det vil sige, som udgangspunkt så, når man skal ansættes, hvis der skal ske nye ansættelser af skoleledere efter 1. januar, så kræver det en eller anden form for lederuddannelse eller noget tilsvarende. Man kan så under særlige omstændigheder, så kan man udsætte, man kan også gøre det, at man kan blive ansat, og så under forudsætning af, at man påbegynder uddannelsen. Så selvom man ikke har den, så kan man blive ansat, og så kan man i løbet af op til 3 år, faktisk helt op til 4 år, har man så til at færdiggøre sådan en eller anden form for lederuddannelse. Det er så meningen, at der skal fastsættes en bekendtgørelse om den her lederuddannelse, og lige nu er der en lederuddannelse. Elise Matusa fik egentlig opgaven oprindeligt. De har så uddelegeret den til handelsskolen her i byen, som har den her lederuddannelse, men departementet, hvor jeg arbejder, vi har haft nogle drøftelser med kommunerne i MAC, og de 2 sidstnævnte har ønsket, at der skulle være meget mere skolerelaterede temaer, og også jura, altså, fordi det har meget af det har noget med forvaltning at gøre, ind i den her lederuddannelse. Og det har vi så drøftet med dem, der udbyder uddannelsen, og bedt om de kunne lave et nyt tilbud. Altså simpelthen, der er den her skoleleder, eller den her lederuddannelse, men det er sådan, det er et af modulerne. Det er et modul, det er en diplomuddannelse, og det er et af modulerne, der har sådan udpræget skoleorienterede temaer. Så man vil have meget, det vi ønsker, det er at få meget mere skolesubstans ind i det. Og de har så sagt, at de vil komme med et tilbud, jeg tror, omkring nu. Så der pågår nogle drøftelser om, hvordan den kommer til at se ud. Den her lederuddannelse, den gælder kun på, har Inatsisartut bestemt, for større skoler. Og hvad er større skoler? Det er altså skoler med mindst 95 elever. Og det har noget at gøre med, at man har vurderet, at de her særlige krav, de skærpede krav til at være leder på en skole,
de vil være størst på de her store skoler. Så for mindre skoler, der vil der blive, så er der i stedet for fastsat krav om, at man gennemgår et opkvalificeringsforløb. Og igen, det er kun, hvis man ikke har det i forvejen. Hvis man har et land, der svarer til, så behøver man ikke. Så det er sådan set det, som der ligger her lige nu foran os. Man må forvente, at der, hvis vi går videre til næste slide, det er igen det her med skolelederuddannelse. Jeg kan lige sige, altså hele grundlaget for det her, det var jo, at Inatsisartut har ønsket at styrke den enkelte skoles øverste ledelse. Og det har også noget at gøre med, at man som skoleleder på en større skole skal forholde sig til rigtig, rigtig mange ting. Man er jo sådan set forvaltningschef, ikke? Det vil sige, man træffer en masse afgørelser, og det er jo mange af dem er forvaltningsretlige afgørelser. For eksempel, hvis man skal give en advarsel, eller der kan være, og man skal også forholde sig til mange interessenter, både kommunalbestyrelse, det kan være organisationer, forældre, og det er det, man har ønsket at styrke. Som jeg sagde før, så Nivnamik Ilinaffik, de udbyder allerede en lederuddannelse som 3-årig diplomuddannelse med et skoleledelsesmodul, og det er det, vi forsøger at ændre nu. Hvis vi går videre til næste slide. Hvad med nye regler næste år? Jamen, i sidste ende, vi laver ikke love, vi laver ikke regler. Det gør Inatsisartut. Inatsisartut laver love. Naalakkersuisut laver bekendtgørelse. Det gør de kun, hvis de har fået lov til det af Inatsisartut. Men man kan forvente, at der nok vil komme et eller andet. Der har været sådan en anti-mobbe-strategi, og der har man ønsket, at der skulle komme noget af det ind i den gældende folkeskolelov. Der var også et beslutningsforslag. Inatsisartut, de vedtog et beslutningsforslag for et par år siden omkring en skolesekretæruddannelse. Den ligger stadig, og nu er der kommet det der beslutningsforslag. Det blev vedtaget EM 20. Der kom nu er det jo et andet Naalakkersuisut, så de er jo ikke sådan umiddelbart forpligtet af det. Men det kan ikke afvises, at den også bliver aktualiseret. Men det er, hvad der ligger sådan i her og nu på folkeskoleområdet. Og jeg kan ikke sige, hvad der, altså hver gang der er samling, så kan der komme hvad som helst op. Men det er, hvad der ligger lige nu. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål. Rikke Grønvold. Der er jo kun halvt år tilbage til det nye fag træder i kraft. Er der nogen, der er i gang med at lave læringsmål og alt det rammer, vi skal gå ud fra? For vi har nemlig ikke set nogen forslag, som vi skulle tage stilling til. Jeg skal lige sige, de skulle træde i kraft 1. august, 1. i 8. Ikke? Så er det er 9 måneder. Jeg ved, at hvor styrelsen allerede faktisk har et udkast, og de har været i gang, og de faktisk, det jeg så, det lignede faktisk et færdigt udkast. Der vil blive, det bliver udarbejdet i bekendtgørelsesform, det er sådan, de har lavet det, og det kommer selvfølgelig også i formel høring og så videre. Jeg tror, Gali vil supplere. Det stammer på. Jeg stammer godt så эққартортуссаарпкигу синнерусуккут саққуммутилаарнеқарлунилу кисиантас нааммассереерпарпут иликкаасутуангуниаассунут аллангуутиссавсиуннерсуут има налаккерсусеқарфмут нассиутерерлу таанна перерпат акуэригуникку тусарниутигиссава таамаиллутигуимаарпас имаат кисин эққаанеқалаартуссаа уллуингерлунеран
Der Anna Heilmann uqarerpat amaparma Sundal Holm. Pædagogisk udviklende fritidstilbud efter skoletid. Hvordan går det med den? Nå ja. Det er korrekt, at der... Oh. Skal vi lige se her. Sammen med kommunerne. Oh. Sammen med kommunerne blev der udarbejdet for et par år siden et lovforslag om fritidstilbud til børn i skolealderen. Den blev udarbejdet i tæt samarbejde med kommunerne, og der var stor tilfredshed med det. Men det endte så med, at det var noget med, at der var 2 tilbud. Et betalingstilbud, og så et sådan mere, altså hvor der var flere pædagogiske aktiviteter, og så et andet gratis tilbud. Det var faktisk meningen, at det skulle have været Tak. Det var meningen, at det skulle have været faktisk på samling allerede sidste efterår. Men der var tale om sådan en todel, altså en gratis ordning og en betalingsordning. Og Naalakkersuisut mente der, at de var altså ikke tilfreds med, at der var denne her todeling. Så spørgsmålet var, vi blev bedt om at vurdere, kan man på en eller anden måde lave det samme tilbud, så der ikke var sådan noget, der kunne se ud som forskelsbehandling. Det var det, man var bekymret for. Så det vil jo komme til at koste penge, så det ligger i, altså det videre arbejde omkring den Inatsisartut-lov, den beror i vid udstrækning på de økonomiske beregninger, og især de økonomiske udfordringer. Altså, skal det hele være gratis, eller skal der være forældrebetaling på det hele? Det er det ligger på. Så derfor er den desværre ikke blevet fremmet, og jeg ved, at kommunerne har efterspurgt den i flere omgange. Og det var et fortrinligt arbejde, kan jeg huske, da vi lavede den sammen. Men det var så også under et andet Naalakkersuisut. Jeg tror, den startede det tog lang tid. Jeg tror, det startede i efteråret 16, hvor vi mødtes første gang. Jeg tror faktisk, vi lavede loven på 2 dage på nogle tavler. Så det var i hvert fald sådan udkastet var. Der er bomber. I forbindelse med, at der kommer historiefaget, så jeg tænker ikke, der står ikke noget om, at årsnormen på de enkelte årgange, den stiger. Er der tanker om, hvordan, altså, når nu der kommer et ekstra fag, eller hvad kan man sige, historie, hvor at fagene eller hvor timerne, undervisningen skal tages fra? Ja. Der kommer ikke et ekstra fag. Det er fagenes samfundsfag og historie, der bliver skilt. Længere er den ikke. Så må kommunen selv finde ud af, hvordan de vil prioritere fagene. Kuena. Manakut Inger Sakkissu, Sakkumisus, så vi siger tak til dig, Tak. Markus Tak. Dallerup.